Kære naboer, kære venner, kære EU-modstandere. 1994 var et godt år for den fælles nordiske kamp mod EU. Det var nemlig året, hvor det norske folk sagde klokkeklart nej til EU's omsiggribende magt. Det skal I være stolte af, og det skal hele Norge være stolte af. Jeg er glad for at få muligheden for at sende jer en hilsen på denne vigtige mærkedag. Nej til EU har formået at samle den norske EU-modstand, og på den måde formået at holde Norge uden for EU. I har i mere end 20 år stået på nordmændenes side, og sammen sikret jer selv og alle nordmænd frihed og selvstændighed. Og ikke nok med det. Selvom I ikke er medlemmer af EU, udviser I hver dag et imponerende solidaritet med jeres naboer i Norden og resten af Europa i kampen mod centralmagten i Bruxelles. Og det vil jeg gerne takke jer rigtig inderligt for. Folkebevægelsen mod EU og nej til EU har altid haft et varmt og godt samarbejde. Det kom meget klart til udtryk tidligere i år, hvor I var en stærk hjælp og støtte i EU-parlamentsvalget. Tusind tak for det. Det er meget vigtigt, at vi nordiske EU-modstandere holder sammen og fortsætter det tætte samarbejde. På den måde står vi langt stærkere funderet over for den fortsatte centralisering af magten over europæisk politik, og som jeg og I oplever hver eneste dag. Hver eneste dag oplever befolkningerne i EU-landene konsekvenserne af EU's jernnæve. De oplever det i form af fattigdom, arbejdsløshed, stigende ulighed, flere kemikalier i maden eller kort og godt ved tab af demokratisk magt. Det seneste eksempel med en kommissionsformand, der skal kæmpe imod skattely, men selv har været ansvarlig for et skattelyland i 35 år, 35 år, viser blot, hvor frygtelig langt væk fra EU befolkningen er. 1994 var som sagt et godt år for Norge og for nej til EU. I år kan I fejre 20 års jubilæum for jeres nej til EU. Og det stopper ikke der. Fremtiden for EU-modstanden er lys. Meningsmålingerne i Norge viser gang på gang, at det norske flertal folk ikke vil acceptere, at EU skal bestemme over deres hverdag og deres daglige liv. Og EU-skepsisen breder sig over hele Norden og over resten af det europæiske kontinent. Det kom meget klart til udtryk ved parlamentsvalget tidligere i år. Og derfor er jeg også fuldt ud overbevist om, at I allerede nu kan sætte et kryds i kalenderen i 2044, når I skal fejre 40 års jubilæum. Tusind tak for muligheden for at lykønske jer med jubilæet. Fra mig skal der lyde et stort tillykke til jer alle og til hele Norge. Nyd jeres velfortjente festdag. Allerede i morgen fortsætter kampen mod EU.